Hvad så allesammen, velkommen til den her video. I dag så skal vi starte en ny serie, som jeg kalder Fucker med din hjerne. Og det går simpelthen ud på, at jeg viser jer nogle tricks. Og så sådan bare sådan noget mindfuck. Så jeg synes egentlig, vi skal komme i gang. Så der kommer nogle afsnit, jeg ved ikke hvor mange, men i det første afsnit, der kommer der et trick. I det næste afsnit, der kommer der et nyt trick, og sådan fortsætter vi bare. Men jeg synes bare, vi skal komme i gang med det første trick. Godt. Så du tænker på et tal mellem 1 og 10. Så ganger du det med 2, og hvis du har brug for en lommeregner, så vil jeg lige sige, så skynd dig hen længe. Når du ganger det med 2, så plusser du 8 til. Så dividerer du med 2. Godt. Så det nummer, du valgte fra starten af, det skal du trække fra det, som du lige har regnet sammen. Så hvis du nu valgte 7, og du ligger på et tal, der hedder 13 lige nu, så siger du 7 minus 13. Så yes. Så skal du finde det bogstav, der passer til dit tal. Okay? Vi kan lige... Jeg ved ikke, om I kan se det ordentligt. 1 er lige med A. 2 er lige med B. 3 er lige med C. 4 er lige med D. 5 er lige med E. 6 er lige med F. Og sådan fortsætter det bare nedad. Når du finder det bogstav, som der passer til dit tal, så finder du, tænker du på et land, som der starter med det bogstav. Okay? Godt. Har du gjort det? Godt. Så nummer 2 bogstav i landets navn. Altså hvis du nu tænker på... Nu siger vi, at det, du tænker på Afghanistan. Så skal du tænke på et dyr, der starter med F. Så nummer 2 bogstav i landets navn, skal du tænke på et dyr, der starter med det. Godt. Har du gjort det? Så hvis mine beregninger de er rigtige, så tænker du på Danmark og abe. Og hvis ikke, så skriv ned i kommentaren, hvad du tænker på. Tusind tak, fordi I så med. Skriv, hvis I gerne vil have en, hvor jeg forklarer, hvordan jeg gør det her. Så skal jeg nok lave sådan en. Så bagom fucker med din hjerne, hashtag 1 for eksempel. Og ja, så ses vi egentlig bare i næste video. Hej hej.